Folk bliver slet ikke helt anlagt. Som I studerer lampeidealister, jeg synes skyldes tilstand antager. Folket er et barn. Folket er et barn. Børn kæmper ikke for idéer. Det bliver alt for sunde og naturlige til. Mad og drikke og lidt legetøj, det er deres horisont. Og lige dan med folket. Svend Christiansen brød sig fanden om sine kolleger i det 40. århundrede. Jeg kan da blive så rasende på jeres brøling på folket. I er jo ved at gøre det naive, godtroende væsen til fjerde nummer i treenigheden. Man skal næsten tro på folket for at blive salig nu til dags. Men til skærmen med lampen, du og jeg andre ser salonfilosoffer. Og I får at se, at det går med denne gud, som med alle de andre guder. De, der lever af den, de tager det ikke så nøje. Det er kun os andre, der skal falde ned og tilbede. For om I så kører det frem med alle jeres idealer, er det rigeligt og magten og æren, det drejer sig om. Kom til mig ud på tegn.